I dag er det Igor! I dag er det lørdag. Vi har været i byen i går. Dude, I love your new table quarter. Ja, der er ikke så meget mere at sige. Kære dag. Vi var til Tim Christensen koncert. Det er Simis Lisse koncert. Og jeg fik noget musik, jeg ikke har hørt før. Jeg har også hørt tre numre, jeg kendte med dem, tror jeg. Jeg hyggede mig. Jeg kiggede på, hvor god Tim Christensen var til at spille guitar. Og det var han ret god til. Men det tror jeg også er det eneste søde, jeg har at sige om ham, sådan lige pt. Eller om det er Simis Lisse i det hele taget. De er gode til at spille på deres instrumenter. Ellers ikke rigtig noget. Nej. Nej, de er ikke ret pæne. Og jeg har tømmermænd. Galore. Vågnede 2:30. Til cola. Anders var meget sød. Han bragte mig glædescola. Og så har jeg siddet og prøvet at løse syvkavaler. Jeg er bare ikke særlig god til det lige nu. Blevet bortvist. Bortvist fra Andy's Klondike Academy. Jeg fik ikke nogen glad. Jeg fik bare at vide, at jeg ikke skulle komme tilbage. You have been found unwanted. Bare lige komme igen. Ja. Blacklisted. Så ikke så meget. Jeg brækkede mig i gangen. Buha. Brækker dig på dørkammen. Brækkede mig på tørkammen. Brækker dig på gulvet. Og Brits halsteklæde. Men det var okay, fordi hun har også engang smidt næsten en hel flaske vin ud over min dyne. Så det er okay. Så var det, hvad vi havde? Super. Ja. Nej.